Halløj, så er det blevet tid til min fjerde vlog. Hvad der skete siden sidst. Vi har været smut ud af fiske de sidste par dage. I forgårs fangede min kammerat en aborre, og det fik Picasso lov til at smage, og det var han fuldstændig pjattet med. Lige nu der, samme aften der samme aften der bandt vi også en katteflue, og den er Picasso fuldstændig åndssvagt pjattet med. Det var dejligt. Hvad ellers? Jo, i dag har vi været ude at fiske efter aborre på flue. Og det lykkedes mig faktisk for første gang nogensinde at fange en fisk på fluestang. Jeg fangede en skalle på en tørflue. Ser sådan her ud. Og hvad ellers? Jo, så er jeg ved at lære Picasso at apportere. Det vil sige, komme med noget, når han vil lege, og så hente det og så videre. Og det ser nogenlunde sådan her ud. Skal du have på den? Hvad? Skal du have på den? Så tag den! Ja. Ja, så kom til far med den. Ja, du er så dygtig. Ja, du er så dygtig. Ja, du er dygtig. Skal du have på den? Skal du have på den? Nå, ja. Det er ikke altid, han kommer med den, men det kan man vel heller ikke forvente af en kat. Det tror jeg i hvert fald ikke, man kan. Men noget tid kommer han, som I kan se. Ja, jamen, eftersom mig og Picasso ikke har ret meget mere at vise jer den her gang, så tror jeg vil slutte af her og sige hej hej.